Velkommen i kassen med David Bjerre, så er vi fat i den computeranimerede superheltefilm Spider-Man Into the Spider-Verse fra 2018. I got some questions. Why do you look like Peter Parker? Because I am Peter Parker. Then why aren't you dead? And why is your hair different? Why are you older? And why is your body a different shape? Pretty sure you just called me fat. No, just... Hey, listen, you don't look so hot either, kid. Most superheroes don't wear their own merch. Are you a ghost? No. Are you a zombie? Stop it. Am I a zombie? You're not even close. Are you from another dimension? Like a parallel universe where things are like this universe but different? And you're Spider-Man in that universe but somehow traveled to this universe but you don't know how? Wow, that was really just a guess? Well, we learned about it in physics. Quantum theory. This is amazing. You can teach me just like Peter said he would. Before he died. Yeah, exactly. Yeah, all right. Look, I made a promise to him. Here's lesson number one, kid. Don't watch the mouth. Watch the hand. Full disclosure. I tidens morgen, der var jeg rent faktisk Spider-Man-fan. Jeg elskede tegneserien og købte alle de gamle numre og læste dem fra en til anden og alt den slags der. Og købte de nye numre og sådan noget. Da Sam Raimis første Spider-Man-film kom i 2002, så var jeg egentlig også på den. Selvom den ikke rigtig holdt ved flere gensyn. Men efter den tredje Spider-Man-film der med i Sam Raimi-serien, der var jeg altså godt nok ved at være lige lovligt træt af den her karakter, og hvordan han så ud på film. Og jeg så godt nok den første Amazing Spider-Man 2010, men jeg gad ikke toren, og jeg har slet ikke set nogle af de nye inkarnationer af karakteren, der, altså, eller den her, der er sovset ind i det der utålige Marvel-univers. Den har jeg helt undgået. Så da der er begyndt at gå rygter om, at man vil lave en ny super fed animeret Spider-Man-film, så troede jeg altid ikke på det. Jeg var mere end skeptisk. Vi har jo simpelthen haft så mange situationer i de sidste par år, hvor sådan, folk går fuldstændig amok over en eller anden film og siger, det er ligesom at se Star Wars dengang man var ung, og det er så fantastisk. Sådan noget. Og så ser man den, og så er det lort. Så man kan ikke stole på buzz nu om dagen. Men den her film havde altså godt nok meget buzz. Og folk blev ved med at skrive godt om den. Og så, ja, så endte med, at jeg tog mig sammen og så den. Og hvad jeg så mente om den, jamen det kommer vi til om et øjeblik. Lad os lige få fat i selve historien her i Spider-Man Into the Spider-Verse. Hvis der skulle være nogen, der ikke lige har fanget den. Kernen i den her film, eller den her historie, det er teenageren Miles Morales. Han har flyttet fra sin hyggelige, rare kommuneskole i Brooklyn, om jeg så må sige, til en fin, fornem skole, hvor han ikke rigtig kender nogen, og han ikke føler, at han passer ind. Og hans far, der er politimand, er den der lidt strenge og kontante type, og så er der hans onkel, som vist nok er kriminel, tror vi, men som har mere forståelse for Miles. Så han er sådan ligesom fanget mellem de her to far-karakterer i sin verden. En aften, da Miles og hans onkel er nede i undergrunden for at lave graffiti, fordi det gør de sammen, så bliver han bidt af en mystisk lille edderkop, og den del af historien er jo sådan relativt velkendt. Miles opdager, at han har overnaturlige Spider-Man-lignende evner, og det er altså meget fint. Den interessante vinkel på den her historie kommer, da Miles han går ned i undergrundsbanen igen for at finde den der edderkop og finde ud af, hvad fanden der er sket, hvorfor han har fået de her superhelte evner af det her bid. Og når han er dernede, så falder han over en dramatisk situation. Den her by har nemlig en Spider-Man. Og den Spider-Man er i gang med at kæmpe mod et kæmpe monster nede i den her undergrund. Og de slås sådan midt i en kæmpe, gigantisk maskine, en super collider, som den modbydelige skurk Kingpin har fået konstrueret i skjul dernede under byen. Og det eneste Kingpin vil med den her kæmpe super collider, det er at blive genforenet med sin døde kone og sit barn. Og det har han tænkt sig at opnå ved at slå hul i universet og få adgang til en alternativ dimension, hvor de stadigvæk er i live. Det er den her multiverse-teori, som man jo har. Men det er naturligvis mega farligt, og han kan ende med at ødelægge hele vores verden, hvis det går galt, men Kingpin er ligeglad, han vil bare have sin familie igen.
Og midt i den her kamp mellem Spider-Man og alt det her løjse og Green Goblin, som Miles jo altså overvæger, der bliver Spider-Man dræbt. Byens Spider-Man bliver simpelthen dræbt, og det er naturligvis på avisen næste dag, og stor katastrofe og landesorg, hele byen er knust, og Miles er knust, fordi han ikke kunne redde helten. Så det. Men det er jo så her, Miles indser, at nu er det op til ham at overtage titlen som byens Spider-Man, fordi han har jo fået de her hemmelige evner der, så af det her mystiske bid tidligere. Så han må lære at mestre de her evner, fordi det kan han selvfølgelig ikke til at starte med, og så må han stoppe Kingpin og den her Super Collider. Det viser sig dog, at der er mere på spil her end som så, fordi Kingpins eksperimenter har allerede slået sådan et lille hul i, ind til andre dimensioner. Og det første, der sker i den forbindelse, er, at der dukker en ny Spider-Man op fra en anden dimension. Og snart dukker der flere mærkværdige spider-helte op fra andre dimensioner. Og alle de her Spider-Man og women må altså arbejde sammen nu for at overvinde Kingpin, fordi ellers vil hele universet kollapse, og alt vil forgå. Og den lille Miles, han er jo simpelthen i centrum af hele den her konflikt. Det er historien i Spider-Man Into the Spider-Verse, og den virker måske lidt kringlet til at starte med, men den er i virkeligheden så simpel, når man kommer ind i kødet på den, og det skal vi nok gøre med et øjeblik. Hvis vi tager et hurtigt blik bag kameraet, der er tre instruktører listet på filmen, som der jo ofte er på de her animationsfilm, og det er altså ikke nogen, vi sådan kender super godt. Den ene hedder Bob Pasichetti, tror jeg man siger, og han har været sådan story artist på Shrek 2, og været head of story på Puss in Boots og sådan noget. Så ja, det er hans debut som instruktør. Peter Ramsey har også instrueret den her film. Han står som rigtig instruktør på Rise of the Guardians, og så har han ellers været storyboard artist på alt fra Panic Room til Minority Report og The Core og sådan noget. Og så er Rodney Rothman den tredje instruktør, og han har simpelthen han er normalt manuskriptforfatter og har skrevet manuskripter til sådan noget som 22 Jump Street og Grudge Match og sådan noget i den stil der. Og så er det jo altså Phil Lord og Christopher Miller, der er hovedkræfter og producerne bag den her film. Og det er jo dem, der ja, nu om dagen er mest berømt for at blive fyret fra hans solofilm. Sådan er det. Stemmerne er også et godt udvalg af skuespillere. Nu kender jeg ikke lige så godt ham, der spiller hovedrollen. Jermike Moore hedder han, der lægger stemmen til Miles, men han er med i tv-serien Get Down, eller The Get Down. Det er Jake Johnson fra New Girl og Jurassic World, der spiller, eller lægger stemmen til Peter B. Parker, som altså er den første Peter Parker, der kommer fra et af de her multiverses. Så har vi Hailee Steinfeld med som Gwen Stacy, og Mahershala Ali spiller Uncle Aaron, der jo altså er Miles' onkel. En onkelfigur er jo en vigtig ting i de her Spider-Man-historier, og det er altså Miles' onkel, han lægger stemme til. Derudover så er der stemmer fra Lily Tomlin, Zoe Kravitz, Nicolas Cage, Liev Schreiber og Chris Pine. Men det er ikke sådan super sådan celebrity-baseret stemmer, hvor man sidder og siger, åh, det er meningen, vi skal genkende det der stemme. Det er faktisk en god stemmekast, der formår at glide ind i deres figurer. Måske lige med undtagelse af Nicolas Cage, men det er der en vis pointe i, så det er okay. Are you okay? I'm fine, I'm fine. Just resting. Can you get up? Yeah. Yeah, I always get up. The coffee's probably not a good sign. Fine. Now. Listen, we gotta team up here. We don't have that much time. This override key is the only way to stop the collider. Swing up there. Use this key. Push the button and blow it up. You need to hide your face. You don't tell anyone who you are. No one can know. He's got everyone in his pocket. What? If he turns the machine on again, everything you know will disappear. Your family. Everyone. Everyone. Promise me you'll do this. Destroy the collider. I'll come and find you. It's gonna be okay. Spider-Man Into the Spider-Verse er lidt af et mirakel. Den gør simpelthen alt rigtigt fra start til slut. Og den virker 100% fra ende til anden. Altså, det strider mod alt logik og alle naturregler. Det her burde simpelthen ikke virke så godt, som det gør.
Og der er flere grunde til, at Spider-Man Into the Spider-Verse er så vellykket. Og en af de første elementer i den her ligning, det er simpelthen, at der er kommet noget drive og formål ind i historien, så den ikke bare kører på det faste, som vi kender fra Peter Parker og Spider-Man-historien. Det her er heller ikke bare endnu en origin-historie. Det filmen gør noget mere med sit plot, end som så. Faktisk så er noget af det første, filmen gør, mens credits kører, det er sådan at gøre lidt nar den der klassiske origin-historie fra Spider-Man. Den bliver sådan bare lige, ja, ja, så bla bla bla, og så bliver jeg bitten af en spider, og så videre. Så det får den også fejret vejen på en fed måde. Og Spider-Man, selv Spider-Man-historien, som der bliver fortalt i den her film, får en ny vinkel, en frisk vinkel, takket være Miles-karakteren. Han er en anderledes version af det normale Peter Parker, som vi kender i forskellige afskygninger. For det første er han yngre, han er sort, og han har en anden kulturel baggrund end Peter Parker, den klassiske Peter Parker-karakter. Og der er simpelthen så meget sjæl og hjerte i det der personlige drama, som Miles skal igennem, grundet hans baggrund, og hvor han kommer fra, hvem han er, og sådan noget. Og det føles ikke bare som endnu et opkog af Peter Parker-historien, og så har vi bare lige gjort karakteren sort, og så er vi videre i vores liv. Nej, nej, det føles virkelig som noget andet. Og Miles, han er simpelthen, han er vanvittigt sød og charmerende, han er en virkelig sympatisk knægt, og han, det fungerer virkelig godt, når han havner i den her situation, og han pludselig opdager, at han er Spider-Man. For eksempel, når han opdager, at han har fået de her mystiske evner, så får vi en af de bedste variationer over den her sekvens, som der er i næsten alle Spider-Man-film, hvor hovedpersonen opdager, at han har specielle evner. Der skal være en scene, hvor han opdager det. Og den måde, vi får det at vide på i den her film, er simpelthen hilarious. Og han vælter rundt og forsøger at forstå, hvad fanden det er, der foregår, og det er virkelig sjovt og virkelig godt lavet. Og igen, føles lidt anderledes, føles lidt friskere, end det har gjort tidligere. Og det hjælper selvfølgelig også, at vi er ude i sådan en meta-Spider-Man-historie her, fordi Miles, han lever jo altså i en verden, hvor der er en Spider-Man allerede. Den her helt eksisterer, og det er noget, som byen kender. Og når han skal forsøge at forstå de her nye evner, og finde ud af, hvordan han skal passe ind i den her nye rolle, han skal spille Miles, så hiver han decideret fat i en Spider-Man-tegneserie for at lave research til den her helt, han nu skal være. Og det synes jeg er helt vildt sjovt, og igen en frisk vinkel på det. Før jeg så filmen her, så var noget af det, jeg havde størst problemer med, det var hele den her multiverse-idé, det her med, altså jeg tænkte, hvad fanden er det for noget sludder, det her med, at der er flere Spider-Man, som om vi ikke allerede har nok i overlæsset superheltefilm. Altså Marvel spytter jo det crap ud i en endeløs strøm, og der har jo været 20 helte i de sidste par film, fordi de ikke tør slå nogen ihjel alligevel, og sådan noget. Altså, og det her med alternative dimensioner, ej, det er for åndssvagt, det er for skødt, det er for dumt og sådan noget. Det var min holdning, inden jeg så filmen. Men jeg må indrømme, jeg tog fejl. Altså, det må jeg lige sige straight up. Ideen om de her andre dimensioner og alternative universer og sådan noget, er ikke spor snørklet. Det er nemt at forstå, og det giver mening, og det er ikke noget, der tynger historien ned og skal forklares omhyggeligt og bla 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 og sådan noget. Og hele ideen om, at der er flere typer Spider-Man fra de her andre dimensioner, der bliver til at slå sig sammen, den idé er simpelthen lodret genial. Altså, det virker perfekt, og det er så sjovt hele vejen igennem. Og det er det, der er så vanvittigt ved den her film, og det er derfor, folk er så begejstrede for den, hvis man er en af dem, der ikke har set den nu, ikke er og undrer sig over den her begejstring, der er over filmen. Den får simpelthen ting til at virke, der ikke har nogen ret til at fungere på noget plan. Altså hele klimakset i den her film drejer sig om en kæmpe maskine, der er ved at stå hul i vores dimension. Det er totalt nonsens. Men det virker. Filmen får det til at virke. Det er ikke irriterende, og vi forstår, hvad der er på spil. Og det føles ikke som de her lange 40 minutter CGI-finaler, som alle live-action, quote-unquote, superheltefilm har nu om dage. Det føles simpelthen som om, der er noget på spil, og vi kan sætte os ind i det, og vi forstår, hvorfor vores helt er involveret. Det fungerer skide godt. Jamen altså, det er helt utroligt. Og en anden ting, der gør, at den her film er en vinder, og som jeg synes, den er, hvis ikke det var tydeligt på nuværende tidspunkt, det er humoren. Altså, humoren er simpelthen vidunderlig, charmerende og finurlig, og føles aldrig påtaget.
Det er en fræk film, og den er skarp og sådan noget, men den er også behagelig i den måde, den sådan leverer sine jokes på, og det glimt, den har i øret. Og, der bliver lagt hårdt ud allerede fra start med dens komiske indgangsvinkel her, fordi med stor selvindsigt, som jeg nævnte tidligere, så starter filmen altså under creditsekvensen med at gøre nar af det her med, at der er origin-historier i alle de her superhelte film hele tiden. Og allerede der starter den på den rigtige fod. Og det næste, den gør, nærmest inden for det første minut, det er, at den sviner Sam Raimi Spider-Man 3 til. Altså, det kan man heller ikke stå for. Det er sådan, ja, okay. Det føles ikke som sådan en dum, selvfed, irriterende popsenmart joke. Det føles som den helt rigtige måde at takle den her situation på. Ja, vi ved godt, der var en Spider-Man 3. Ja, vi ved godt, den er forfærdelig, den er screwed up. Og vi ved godt, den eksisterer. Men lad os nu alle sammen komme videre fra det. Det er ligesom det, filmen siger til os i starten. Og det er den helt rigtige måde at gøre det på. Og så når Jake Johnsons Peter B. Parker bliver introduceret i filmen, så bliver han altså storleverandør af humoren i resten af historien. Karakteren har et fantastisk glimt i øjet, og med Jake Johnsons stemme, så får det helt den rigtige varme, kække tone og sådan noget, og det fungerer virkelig godt. Og senere, når plottet sådan tager virkelig fart på, og filmen begynder at introducere de her ekstra multiverse versioner af Spider-Man, og er der humor i den her film, der er totalt nonsens på den mest fantastiske måde, altså som jeg kun kan sammenligne med sådan Monty Python eller sådan noget, hvor, altså, og det er den humor, der virkelig taler til mig. Jeg elsker sådan noget sort humor, altså sort snak humor, må jeg hellere kalde det, og det har den også. Det er virkelig, virkelig godt, og ja, super sjovt undervejs. The only way home is back through that collider gizmo. The only trouble is... One of us has to stay behind and destroy it. I'll do it. No. You guys don't get it. Don't get what? None of you can stay here. If you stay here, you'll die. I'm the guy who's gonna turn it off. And I'm gonna get you all home before I do. Look, I made a promise. So, I have to keep it. Who are you again? This is Miles, and he's gonna save the multiverse. Yeah, man. This kid can turn himself invisible. Watch this. He can do it now. I can't do it on command. He can't do it on command, but it is cool. Show him the zappy thing, Miles. Can't do it on command. He can't do it on command, but he can do so much more. Like what else do you do? Just those two things. Just those two things. Look, I've seen him in action. He's got potential. I think he's gonna get us home. Men det, der mere end noget andet gør, at Into the Spider-Verse her er så fantastisk en film, det er den visuelle side af det hele. Og det er naturligvis ikke overraskende, fordi vi har at gøre med en animeret film, der har en karakter i centrum, der har tegneserierødder. Så det er jo ikke mærkeligt, at den del fungerer. Men det er alligevel næsten umuligt at beskrive, hvor gennemført Into the Spider-Verse er. I hvert fald med ord. Man skal næsten bare se den. Og det er heller ikke nok bare at se traileren. Man skal se filmen for at fange helt præcist, hvor gennemført genialt den her film er designet i ned til mindste detalje. Lyssætningen, framingerne, skuddesignet, det hele er så lækkert tænkt. Altså, bare tag sådan noget som, at live-action Spider-Man-filmene altid har haft problemer med at sælge ideen om, at Spider-Man han svinger sig gennem byen. Og denne her film gør det med lejende lethed. De her svinge gennem byen-sekvenser er mere realistiske i de her animerede udgaver, end de nogensinde har været i live-action. Specielt scenen tidlig i filmen, hvor Miles Hansen for første gang kommer ud på sådan en svingetur her, ved hjælp af den første alternativ Peter Parker, han møder. De to bliver simpelthen slæbt igennem byen, de hænger fast i sådan en tog, og det er en vanvittigt imponerende visuel sekvens, der ovenkøbet også er sjov og actionfyldt, og man kan se, hvad der foregår og sådan noget, og det virker bare. Hele tegnestilen i den her film er
fantastisk, fordi det er sådan en, det er en kombination af forskellige ting. Det er en kombination af moderne computeranimation, den slags, der ser næsten fotorealistisk ud i enkelte momenter. Altså vi kender det for eksempel fra Pixar-filmene, hvor hvis man ser en eller anden sekvens, hvor det er vand eller sådan noget, så ligner det nærmest rigtig vand og sådan noget. Der er momenter her i filmen, der også er sådan fotorealistiske. Men oven i det, så har man taget sin inspiration i karaktererne og mange af elementerne fra god gammeldags håndtegnet tegnefilm. Og så oven i det har man altså også taget idéer fra trykte tegneserier. Altså sådan, som man laver god gammeldags comics med paneler og talebobler og det hele og sådan noget. Man har taget nogle af de der ting også at lade sig inspirere i den her computeranimation. Så at filmen veksler mellem de her forskellige stilarter på sådan en dybt imponerende måde. Nogle gange så har vi en stil i scenen, og så skifter den til noget andet. Nogle gange skifter stilen inden for et skud. Altså der sker simpelthen noget i skuddet, sådan, så vi går fra den ene type computeranimation til den anden på sådan en virkelig fed måde. Der er ovenkøbet nogle billeder, der har elementer af forskellige stilarter samlet i sig på samme tid. Altså for eksempel sådan noget som, at vi har en håndtegnet Miles, der svinger gennem en fotorealistisk gade og sådan noget. Og, altså jamen der er så forskellige stilarter i samme frame, og der kan være en detaljeret karakter, der står og kigger på et eller andet, og så baggrunden bag ham er den her bløde, akvarellignende type baggrund. Men det er det, at den kan skifte mellem de her forskellige looks fra scene til scene og fra skud til skud, der gør det virkelig dynamisk og lækkert at kigge på. Den er ikke låst fast i en stil. Og derudover så hiver filmen også fat i nogle af de her klassiske, som jeg nævnte før, trykte tegneserietricks. Altså nogle gange deler billedet sig op i animerede paneler. Det har vi også set før, for eksempel Ang Lee's Hulk og sådan noget. Og der dukker kasser med tekst op i billedet, som om vi læser en tegneserie nogle gange. Og der er sådan fartstriber på, og der står lydord skrevet hen over billedet nogle steder og sådan noget. Og derudover så bliver der leget med de her offset trykfejl. Hvor farverne ikke rigtig lignede op, som de nogle gange gjorde i de gamle trykte tegneserier, sikkert også gør stadig nu om dagen. Det her med, at farverne ikke lignede op, så der er sådan en lille farvet kant på nogle af tingene, det bruger man også i den her film, i live action, eller i levende billeder, om man så må sige. Ikke? Og gennem hele filmen, så benytter Spider-Verse sig også af en stil, der gør, at de her billeder, de ofte ligner trykte tegneserie sider. Altså man kan se de her små prikker i farven, når der er sådan farvede overflader, så kan man se de små prikker, og der er sådan en effekt nærmest, altså sådan en banding effekt, du kan ikke huske hvad det hedder, når det er trykt, hvor, altså for eksempel hvis der er skygger i der, eller der er et eller andet mørkt område, så kan der være sådan nogle streger og sådan nogle ting i, som man kender fra sådan trykte tegneserier. Det er vildt godt lavet, det er vildt godt tænkt, for det får sådan et organisk udtryk, selvom det obviously er computeranimation meget af tiden. Og så får det hele til at være sådan underlig organisk, og dermed også nærværende på en eller anden måde, i stedet for at det bare bliver sådan kold computeranimation. Og selve animationen er heller ikke lavet i den der flydende CGI-stil hele tiden. Man har ganske enkelt benyttet sig af gammel animationsteknik, hvor man kun i stedet for, altså film er jo 24 billeder i sekundet, og i stedet for man i gamle tegnefilm, der tegner man jo ofte sådan så 12 billeder i sekundet, og så gentager hver billede to frames, sådan så man ikke skal animere lige så mange, og så får det den der hakkende bevægelse. Og det har man brugt her på sådan en fed måde. Og så nogle gange, når der er en action sekvens, så skifter det, og så bliver det til en frame per, eller 24 frames i sekundet, og andre gange så har det der 12 frames, double frames i sekundet følelse, og det skifter frem og tilbage, nogle gange inden for samme skud. Der er ovenkøbet steder i filmen, hvor der er en karakter, der er animeret i det, man kalder twos, og så en anden karakter, der er animeret i ones, og de er ved siden af hinanden, fordi det giver nogle sjove, spændende billeder, og nogle sjove effekter inden for scenerne, og det er simpelthen så gennemført, og så godt tænkt på det visuelle plan i den her film. Og der er så mange detaljer i de her billeder. De er så mættede. Altså det her, det er sådan en film, hvor jeg nærmest føler, man bør se den igennem
adskillige gange, og nogle gange se den igennem bare sådan en frame ad gangen, og så klikke den frem og bare opdage alle de små nuancer, der er i billederne, og nyde alle detaljerne. Og der er sikkert tonsvis af inside jokes, jeg heller ikke lagde mærke til første gang, fordi der simpelthen foregår så meget af de her billeder, er så fyldt af lækre ting. Og jeg synes, det er meget passende, at det er denne her film, der er den første 4K-anmeldelse, vi har i kassen. For jeg så den her film, jeg lejede den på iTunes, og jeg var simpelthen så vild med den, at jeg rent faktisk gik ud og købte 4K Steelbook-udgaven, for simpelthen at nyde den i... Og den er alt for dyr, alt for dyr. men jeg synes bare, jeg skulle støtte den her film og have den stående på hylden i en rigtig lækker Steelbook-udgave. Det siger lidt om, hvor meget jeg rent faktisk står bag den her film. Spider-Man Into the Spider-Verse er så gennemført. Den er virkelig fantastisk, og filmen bliver ved med at overraske ved at hive twists og gode idéer og visuelle gags ud af ærmet, og det gør den hele vejen igennem fra start til slut, og det er det er fantastisk, og meget af det vi ser i filmen kommer naturligt fra tegneserien, og det er ikke fordi at alt er originalt her og sådan noget, og ja, vi har set grundhistorien før og sådan noget, og det er altså meget fint, men det er ligesom måden alle de der ting er blevet samlet på, og stilarter vi kender fra forskellige dele, og historier vi har set før, brudstykker af historier vi har set før, helte og skurke vi har set før, og det er måden alt det der bliver samlet på og bare falder i hak. Det er det, der er det fantastiske. Spider-Man Into the Spider-Verse vandt rent faktisk Oscaren for bedste animeret spillefilm i 2018. Og jeg vil sige det sådan. Den er uden konkurrence den mest velfortjenende vinder i den kategori, siden den startede i 2001. Intet mindre. Spider-Man Into the Spider-Verse er ude på DVD, Blu-ray, 3D Blu-ray, Steelbook, 4K, 4K Steelbook, og der er et omfattende ekstra materiale på mange af skiverne, og derudover kan man finde en masse ekstra info ude på nettet, hvor der ligger klip og artikler, der forklarer alt det her om den omfattende animation. Gå ind på ikassenshow.dk for at se billeder fra filmen, der kan du også abonnere på dette show og sende en besked til undertegnet. Du har lyttet til I Kassen med David Bjerg. We all have powers of one kind or another. But in our own way, we are all Spider-Man. And we're all counting on you. They're counting on me. Probably not you specifically. I think it's a metaphor.